Okay, vi har en skala her, og den lyder sådan der. To pray Justin Bieber. Man kan faktisk køre de to positioner hele vejen igennem og tilbage. Og ligegyldigt, hvor man mister, hvor man skifter retning. Det kalder man improvisere, okay? Og prøv lige at se, positioner er sådan der. Tommelfinger, tre fingre her. Tommelfinger på B. Og når man kører tilbage, så er det to fingre her. Og tre fingre her. To fingre her. Okay?